and caramel. Her midt i vores Star Wars-kavalkade er det vist kun rimeligt at vise et program, som går tæt på filmene. From Star Wars to Star Wars, The Story of Industrial Light hedder dette program. Det var ved de olympiske lege i Mexico City. Verdens bedste atleter var samlet. Blandt dem en ung amerikansk højdespringer ved navn Dick Fosbury. På den tid kendte man kun til væltespringen. Så det var en måbende verden, der så til, da Fosbury sluttede sit tilløb med at vende ryggen til overliggeren og springe ind i historiebøgerne som olympisk guldvinder. Der er med andre ord gevinst ved at tænke nyt. Det gælder også i forbindelse med formuepleje, investering og pension. Nykredit vælger for eksempel frit blandt de allerbedste investeringseksperter i verden, når de skal pleje din formue. Det er godt nyt for din økonomi. Nu vi taler om at nå nye højder. Dampende varme og friskbrygget kaffe hos datteren. Nu starter de voksnes jul. Nu kan du nemlig købe årets julekalender for voksne. Hvor du kan skrabe op til 1 million. Og i adventsspillet kan du vinde op til 500.000. Så det kan være svært at vente. Helt til den 24. Køb årets julekalender i dag. For 1, 2, 3, så er den med gens af kvulde med bane. Leave a mark. Boss Selection. The new fragrance. Actimel indeholder den aktive bakteriekultur Elkazai Defensis, som er i harmoni med din krops egen bakterieflora. Regin Actimel. Hver dag. Nu er der godt nyt til dig, der er vild med tomater. Prøv den helt nye tomatsuppe, der er tvistet med mascarpone og soltørrede tomater. Den skal bare varmes, og så skal den nydes. Prøv også de andre lækre varianter fra Knorr. Hej. Hvad sker der, Graver? Det er bare en brandøvelse. Er du frivillig brandmand? Ja, altså nogen skal jo sikre de lokale værdier, ikke? Ah! Ja, andre må tage over, når det virkelig gælder. Jamen så værsgo. Du ringer bare, når du kommer ned på jorden igen. Totalkredit er med til at sikre dine lokale værdier i banker, sparekasser og andelskasser over hele landet. Jeg vil ved med hvem som helst hen om, at julemanden findes i virkeligheden. Krummerne, så er det jul igen. Ikke mere julemand, slut! Tror du slet ikke på julemand? Hvem helvede har klippet hjerter i min plads? Det kan godt risikere at være mig, Boris.
Mykin fra Vichy. Mimikrynker reduceres synligt efter 21 dage. Vichy hudplejeserie fås kun på apoteket. Nu kan du også få Mykin Eyes øjencreme. Kom til jul i Tivoli. Traditionen tro er der julestemning, eventyr for hele familien og fuld fart på alle forlystelserne. Og med årskort koster turpas kun 125 kroner. Vi ses til jul i Tivoli. Tele2 fejrer 10 års fødselsdag i Danmark med et helt fantastisk ADSL-tilbud. For uanset om du kun har et lille forbrug, et lidt større forbrug, eller om du har behov for den vildeste motorvej af en ADSL-forbindelse, ja, så har Tele2 en ADSL-løsning, der passer til dig. Endda til Danmarks absolut bedste priser. Bestil nu på 80 900 300 eller på tele2.dk. Tele2, the company that brings you small bills. Overfør mobiltelefon. Nokia 5500 Sport. Bygget til udfordringer. Det er ikke altid et spørgsmål om, at du skal køre stærkt. Det er ikke altid et spørgsmål om, at du skal tage chancer. Det er ikke altid et spørgsmål om, at du skal udfordre skæbnen. Det handler om, at du respekterer vejen, når du kører. Need for Speed Carbon. Når du ser pingvintegnet, er det svært at stå imod. Kinder Pingui, kølig og cremet fyld af frisk mælk, overtrukket med et tyndt lag lækker sprød chokolade, som smelter på tungen. Kinder Pingui, følg tegnet. Vind en rejse til Australien. Klik ind på kinderpingui.dk. Lån op til 200.000 hos Citibank. Lån til forbrug, eller lad os indfri din dyre klatgæld. Det er let at ansøge. Ring til os på 80 30 40 30 eller ansøg direkte på citibank.dk. 4 dage. 5 film. Star Wars dag. Det er mandag til torsdag på TV3 Plus. Morten Olsens tropper er på vej mod nye mål. Men hvor stærkt står landsholdet? Jeg vil til en slutrunde. Det vil alle drengene her. Vi har ambitioner om det. Testkampen mod Tjekkiet vil vise Danmarks reelle styrke. Tjekkiet-Danmark i morgen 19.30 direkte på TV3. Det er ikke altid et spørgsmål om, at du skal køre stærkt. Det er ikke altid et spørgsmål om, at du skal tage chancer. Det er ikke altid et spørgsmål om, at du skal udfordre skæbnen. Det handler om, at du respekterer vejen, når du kører. Need for Speed Carbon. You all right there, buddy? He got it. Focus, focus. He's got this one. He's got it. Oh! What are you doing? Oh. Now, wait a second. Yeah, that's great. Thanks. Can I get a second? Bailey's now comes in two delicious new flavors. Bailey's with a hint of mint chocolate and Bailey's with a hint of creme caramel. Overfør mobiltelefon. Nokia 5500 Sport. Bygget til udfordringer. Prøv den nye Klyngøre makrelkuf på tube. Fremstillet af de bedste råvarer direkte fra havet. Prøv også Klyngøre tunkuf på tube. Hav, hav, de smager godt. Livermark. Boss Selection. The new fragrance. Tele2 fejrer 10 års fødselsdag i Danmark med et helt fantastisk ADSL-tilbud. For uanset om du kun har et lille forbrug,
et lidt større forbrug, eller om du har behov for den vildeste motorvej af en ADSL-forbindelse, ja, så har Tele2 en ADSL-løsning, der passer til dig. Endda til Danmarks absolut bedste priser. Bestil nu på 80 900 300 eller på tele2.dk. Tele2, the company that brings you small bills. Den helt nye Matador Box. Nu med Matador Guld, 4 timers bonus DVD. Glæd dig til nye interviews og masser af festlige arkivklip, der viser helt nye sider af Matadors univers. Matador Guld kan også købes separat. Matador på DVD. Husk også de 2 nye bøger. Stærk sugeevne og Miele's velkendte holdbarhed. Miele S4 og den nye S5. Miele altid bedre. My Chemical Romance, The Black Parade. The Black Parade fra My Chemical Romance. Årets mest nyskabende og spektakulære rockalbum. Star Wars Day kun på TV3 Plus. This is a crisis. Hvor sagaen fortsætter. You have any idea who is behind this attack? They are using a bounty hunter named Jango Fett to create a clone army. Med klonernes hær. Your clones are very impressive. They'll do their job well. Der gør sig klar til angreb. Begun. The Clone War has. Star Wars Episode 2. Klonernes angreb. Torsdag kl. 21 på TV3 Plus.